Ja, jeg hedder Nikolaj. Jeg er 30 år gammel. Til daglig arbejder jeg som ergoterapeut ude på OH. I min fritid der dyrker jeg trailløb, ultraløb. Og det sætter nogle belastninger på min krop generelt. Det er rimelig tungt at løbe så meget ugentligt, men også op til de store løb. Så derfor så kræver det, at jeg passer godt på min krop og holder den ved lige, så den er klar til at yde det, jeg gerne vil. Derfor så opsøgte jeg Odense Rygklinik forud for mit løb her i juni. Jeg skulle ud og løbe 86 km nede i Sydtyskland for at få noget sportsmassage, hvor jeg kunne få masseret min muskulatur godt igennem, så den kunne stå skarpt til at kunne tage mig igennem det lange og hårde løb, jeg skulle til. Så efterfølgende så har jeg så også fået en gang massage for lige at sige tak for hjælpen til min krop. Så det sætter jeg stor pris på, at Odense Rygklinik gik lidt meget.